Her viser jeg lige hurtigt, hvordan man kan få tegnet en parabel gennem tre punkter. Vi er i GeoGebra 6, klassisk. Husk, når vi er i 6'eren, så er det vigtigt, at vi er fuldstændig klar på, om vi er i tegnemode eller i regnemode. Er vi ude på at tegne, eller er vi ude på at regne? Herovre i burgermenuen indenunder vis, kan jeg lige få vinget kasse af. Så har jeg min tegnevindue herovre, jeg trækker lige over til siden. Så i det her tilfælde vil jeg tegne mig ud af det. Her har jeg tegnevinduet, og her har jeg regnevinduet. Så lad mig lige få lavet nogle punkter herovre. Det kunne fx være 2,1. Og læg lige mærke til også, afhængig af hvilket vindue jeg klikker i, så ændrer menuen sig heroppe. I stedet for at indtaste punkterne, kan jeg også klikke mig ud af det. Jeg kan have et punkt her, og et punkt der måske. Så nu har jeg tre punkter. Hvis jeg vil have lavet parablen gennem de tre punkter, så skal jeg bruge den funktion, der hedder fit. GeoGebra kan fitte, altså tilpasse alt muligt. Jeg kan tilpasse en linje og eksponentiel funktion, og eksponentiel funktion og alt muligt. Og nu vil jeg tilpasse til et polynomium. Så her jeg bruger den her fit poly liste af punkter grad. Så hvis jeg vælger den, så siger den, først skal du give mig en liste af punkter. Og jeg har tre punkter heroppe, A, B og C. Så jeg skriver A, komma B, komma C, og jeg husker, at det skal være store bogstaver, fordi at vi har store bogstaver heroppe. Og så giver den mig et andet græspolynomium. Hvis jeg skulle have haft et tredje græspolynomium, så skulle jeg skrive komma 3. Det kan den ikke finde ud af, så siger den, så mangler der et punkt. Nu har jeg et andet græspolynomium, og så får jeg det svar derfrem. Og I kunne se, at jeg behøvede faktisk ikke at skrive noget, så siger den, det er nok et andet græspolynomium, du er ude efter. Så får jeg svaret derop. Så er jeg sådan set færdig. Husk lige altid, når I har de her funktioner, at få trukket forskriften ud, så den står herude. Den smider den lige lidt ved siden af der, hvor I giver slip. Her står min forskrift. Og generelt gider jeg heller ikke at se, hvad navnene på punkterne hedder. Jeg vil se deres værdier. Så jeg klikker på punkt derop, så markerer den alle tre punkter. Så kan jeg højreklikke derover, eller jeg kan også klikke på det. Det der tandhjul derovre, går ind og siger, at jeg vil se værdierne. Og så har jeg fået tegnet min parabel gennem de her tre punkter. Sådan skal det gøres.